Så er vi ude at nyde det gode sommervejr med noget mere hardball. Og der er lige en gut her, vi skal møde. Jeg har faktisk mødt ham et par gange før, men nu synes jeg også, at i Hardball Danmark skulle møde ham. Men lad os sige hej her. Dag. Hvad hedder du? Jeg hedder Oliver. Okay, Oliver. Hvor længe har du spillet? Jeg spiller i snart 2 år. Det er faktisk en uge cirka. Ja. Men skal vi ikke starte med at kigge lidt på noget af det udstyr, du har rundt? Jo. Jeg er Cry fanboy, så det vil jeg altid være. Så alt bort til for selve bæltet og nogle pouches, det er Cry. Ja. JPC er den nye, 2'eren, så jeg kan backpanels på, det ved jeg ikke. Det var en ny løs her. Det er small plates, så jeg har puttet nogle Ralph Lauren sokker i, så de ligesom fylder resten ud. Og så heldig strategic foran, fordi den nye vest, den har ikke sådan en fast front flap, så man kan skifte. Så jeg har bare valgt at køre Haley. Hvor mange magasiner kan du rende rundt med i det rig der? Jeg ved ikke, 8 stykker. Jeg gider ikke om at dump pouch, fordi jeg skifter bare mag pouches. Okay. Hvad med, nu kan jeg se, at du har noget hjelm på også med noget forskelligt. Hvad kan du sige om den? Det er en kopi airframe. Ja, det er, jeg har ikke lige 5.000 til et hjelm. Med cry cover, manta strobe og så en tactical tailor. Counterweight pouch, hvor jeg bare har stikket til headsetet, når jeg ikke bruger det i dag. Ja. Nå, men lad os se lidt på dit våben også. Jeg kører Systema Challenge Kit, som er lavet af en god ven. Der er ikke noget rigtig specielt over den. Jeg kører True Glow. Det er jeg meget glad for. Det er godt sigte. Det holder. Jeg har også skudt det på rigtig våben. Og ja, bare for at teste, om det virker. Det gør jeg også gerne. Så lyk det pegbox. Hvad har du? Har du noget sidearm med? Ja, jeg kører Starcams Glock. Nu tager jeg lige hurtigt noget. Ja, se ind. I Cry-hylster. Ja. Så den er jeg egentlig meget glad for. Den skyder fint. Der er ikke noget at klage over. Okay. Så kan jeg forstå, at vi har talt lidt før om, at du har været over i USA og spillet også blandt andet. Ja. Kan du fortælle lidt om, hvad kan man sige, forskellene på deres baner eller spilstil? Jeg har spillet i Tag City for eksempel, og SC Village. Primært sådan nogle, nu fordømmer jeg ikke HPA-spillere, men det er primært hoodies og huer, og så bare en camelback med en tank på ryggen. Okay. Det er primært det. Så de er ikke så taktiske, kan man sige? Nej, det er de i Code Red. Det er også en fed regel. Okay. Yes. Nå, men ja, jeg havde egentlig ikke rigtig mere. Er der noget, du vil tilføje? Nogle tips og tricks måske, eller hvad anbefalinger af, hvordan, hvis man skal starte ud med hardball? Altså, det er ikke grad at fortælle alt. Bare bruge flere penge på våben til at starte med, end alt grad det, man ikke rigtig bruger for til at starte med. Det er altid noget, man kan opgradere til. Okay, jamen så siger jeg tak for nu, og så ses vi derude.